lille omelet her til frokost. Skoven den buner af alle vores dejlige vilde urter. Så vi lader lige olien blive lidt varm. Imens har jeg lige pisket 3-4 æg sammen indtil dannet. Måske lige lidt salt i. Vores krydderurtesalt. Den er lavet med lidt sødskærm og estragon og vild anis. Nu er panden ved at være klar her. Varm nok. Vi hælder vores omeletpose ned. Den er meget hurtigt lavet, da den er dejligt varm. Panden. Samtidig så skal vi lige have en lille smule parmesan i, så det smager rigtig godt med vores økologiske æg. Det drysser vi ud her. Og vi har også lige nu at komme lidt peber i, nu vi har parmesan i. Og så begynder vi lige stille at folde den sammen. Jeg slukker på varmen, da vi vil gerne have, at den er lidt cremet i midten. Men undervejs kan vi også lige nå at komme lidt krydderurter i. Og vi har her høsten fra skoven i dag. Det er løgkarse og sødskærm, også kaldet spansk kørvel. Og vi vil også gerne have lidt af vores smukke mælkebøtte blomst i. Den smager ikke af så meget, men den har nogle rigtig gode egenskaber. Og så lukker vi vores omelet stille og roligt og folder den ned på en tallerken, der lige har omeletform. Det var heldigt. Jamen, hvad gør man så? Det tager lige 2 minutter at lave en omelet. Man kan drysse med lidt mere parmesan. Vi kan bruge de her blomsterne fra løgkarse. Vi bruger lige lidt mere af mælkebøtten, og så fandt vi også nogle vilde forglem mig ej ude i skoven, så de er ikke sprøjtet med noget som helst. Og sådan et smukt sødskærmsblad, det gør jo bare en total glad. Det var ikke meningen, jeg skulle rime, men det blev det jo så til. Ja. Vi har også en døgnelle, og der er bladen lidt bitter. De kan godt bruges i salater, men selve blomsterne, de er sødlige, så de kommer også på. Så alt det her, det har vi lige været ude at plukke i skoven. Og så kan man jo næsten ikke ønske sig en bedre frokost. Så velbekomme.